Pas på hendes ben. Bare luk døren i. Han stikker sgu da bare hovedet ind og nupper den nu. Men der er ingenting. Okay, kom her foran. Du kan gå ind og prøve det. Synes du smager godt? Jo. Den er sød. Ligesom en hest. Du er glad for, at der er en, der gider vaske din bil.